Hej og velkommen til kanalen. I dag skal vi kigge lidt på en skruemaskine, som vi har her på billedet. Det er en kombineret boremaskine og skruemaskine, så den kan både holde om et bord, men man kan også bruge den til at skrue skruer i med sådan en bitsholder, som vi har her. Den er batteridrevet, den her. Den har et batteri som det her. Man sætter i. Sådan der. Så er der strøm på. Her har du en frem og en tilbage-knap. Så alt efter hvad vej den kører, eller du skal bruge den, så trykker du på knappen der, så kører den enten højre eller venstre om. Her rundt om har du en masse tal og et enkelt emblem på denne her maskine, fordi den kan kun enten bore eller skrue. Der har ikke en funktion i, så den kan køre med slagbor, altså vil sige at bore huller i murstensvæg eller betonvæg. Det kan den ikke. Den kan bore huller i træ og metal. Ligeledes har du et gear her, så den kan køre langsomt, eller sætte den op i anden gear, og så kan den køre hurtigt. Og den larmer selvfølgelig lidt. Tallene du har her omkring, nu starter den fra den høje, og så går den nedad. Det er en momentfunktion. Det vil sige, at hvis du skal skrue en skrue i, og du er bange for, at du får skruet den for langt i, så kan du justere et moment. Og det vil sige, at når skruen møder en vis form for modstand, så stopper den med at skrue i stedet for bare at køre skruen helt i bund, som den vil gøre her, indtil maskinen ikke kunne trække mere. Det kan være en fordel, hvis du skal samle et skab, for eksempel, og du skal skrue skruerne forsigtigt i. Så kan man starte nede på de lave og sige, hvor langt skruer vi skruen i. Kan den skrue den i bund på den 7'er, eller skal den lige have et nøk op? Så er det en god idé altid at starte lavt, og så arbejde sig op, indtil man finder den rigtige moment. Og det vil jeg prøve at demonstrere i dag, ved at skrue den helt op, og så sætte bitsholderen i. Bitsholderen skal sidde, så den har 6 kanter, som man kan se. 6 kanter. Og de 3 kanter skal jo så sidde, så de holder på hver anden. Og så spænder man borepatronen, indtil det ligesom siger klik. Og så derved er maskinen klar til at skrue. Nu står den i høj gear, så den er ikke særlig stærk. Så jeg sætter den ned i det lave gear. Og så kan vi skrue skruen i. Nu skruer den alt, hvad den kan. Så det prøver vi. Og der kan I se, at den stopper ikke bare sådan lige. Den kører videre. Men hvis man nu skruer på moment indstillingerne her, siger vi, sætter vi den på 7. Og så ser vi, hvor langt den kan køre i. Se, der kan I se. Så skruer den skruen lige indtil den falder ned til det, hvor den skal ligge. Uden at køre den helt igennem. Så det var et rigtig godt valg. Det var så mere held end forstand. Jeg vil nok anbefale at starte lidt lavere, indtil man lige lærer sin maskine at kende. Den kan også bore huller. Skruer du din bitsholder ud, og så skal du have dine 3 kæber skruet sammen igen. Det kan du enten gøre ved at manuelt skrue dem sammen, eller ved at lige holde, og så køre forsigtigt med maskinen, indtil kæberne er så langt sammen, så de kan holde omkring bordet. Sådan der. Så sidder det lige så fint. Så spænder man igen, og så sidder den fast. Så sætter man bare sin maskine til der, hvor man skal bore et hul.
Sådan der. Og så kører den bare. Nu kører vi på det langsomme gear. Vi kan også prøve det hurtigt. Sådan der. Og når man så skruer eller borer i sådan noget træ her, så borer man lidt. Og så trækker man boret tilbage igen, for at få det renset og holde det rent hele tiden. Sådan der. For ellers så bliver det overskydende træ, der ligesom bliver boret ud, det sætter sig bare i selve boret, og så bliver det meget, meget svært at trykke i til sidst. Og så bliver hullet også måske ikke den størrelse, man skulle bruge, men lidt mere. Så det er bedre at få tømt ud ved at trække, skubbe boret ind, så man kan mærke en lille smule modstand, og køre det ud igen. Så får man tømt hullet stille og roligt derudad, og man får lavet et fint rundt hul, som er lige til at sætte en skrue i, hvis det er det, man har behov for. Tusind tak for i dag. Det var super hyggeligt, I så med. Håber, I kunne bruge det. Det var bare en lille video om, hvordan man bruger en skruemaskine. Hvis I har nogle spørgsmål, er I mere end velkommen til at stille dem nede under i kommentarerne. Så prøver jeg at besvare efter bedste evne. Jeg er ikke nogen professionel. Jeg kan det her til husbehov. Og prøver bare at give min sparsomme viden videre. Det håber jeg er lige noget, I kan bruge. Men I er altid velkommen til at stille spørgsmål. Eller måske spørge om et emne, I gerne vil have belyst. Så vil jeg kigge på det og tage det op i en kommende video. Men tak for i dag. Og på gensyn.